livets spil. Når vi bliver født, kommer vi til verden med åben sind og hjerte. Vi er spontane, nysgerrige og ægte. Vi kender ikke til skam, fordømmelse eller frygt for at være os selv. Vi er bare til stede. Vi leger, føler og udforsker. Men det varer ikke længe. Efterhånden som vi vokser op, begynder vi at høre sætninger som sådan gør man ikke, det siger man ikke, opfør dig ordentligt. Ikke af ond vilje, men fordi de, der opdrager os, også har glemt, hvem de selv var engang. Så begynder vi at dæmpe dele af os selv for at passe ind. Vi lærer, at vi må tilpasse os for at blive accepteret. At vi må følge usynlige regler for at blive elsket. Og i det kompromis mister vi dele af os selv. Nogle lærer at tage sig af alle andre, nogle kæmper for at blive set, og andre forsvinder bare for ikke at være til besvær. Hver en udvikler sin egen følelsesmæssige overlevelsesstrategi. Ikke fordi vi vil, men fordi vi ikke ser andre muligheder. Det, der starter som en beskyttelse, bliver til identitet. Og en dag, som voksne, lever vi stadig ud fra de samme gamle mønstre og tror, det er sådan, vi er. Mønstre, vi bærer uden at vide det. Vi lever gennem roller, vi ikke selv har valgt. Vi søger kærlighed ved at gentage det, vi lærte som børn. Vi bliver frelsere, afhængige, kontrollerende. Vi kæmper for kærlighed, som om det var noget, vi skulle fortjene. Og selv når vi får det, vi troede, vi søgte, føler vi os stadig tomme. For det, vi i virkeligheden længes efter, er ikke kun kærlighed, men at blive set. Set som vi er, uden at spille en rolle, uden at skulle skjule noget. Men så længe vi prøver at behage andre, vil vi kun tiltrække relationer, hvor vi må ofre os selv for at blive elsket. Vejen til frihed. Frihed begynder med ærlighed, at turde se sig selv uden filter, med fejl, sorg, længsler og sandhed. Det er der helingen starter. Når vi holder op med at kæmpe imod os selv, og i stedet begynder at stå ved os selv. Selvaccept handler ikke om at give op. Det handler om at holde op med at forsøge at blive noget for nogen. Det handler om at forstå, at du er værdifuld, også når du ikke passer ind. Når ingen klapper, når ingen vælger dig. Det er der styrken bor. At sætte grænse begynder at føles som selvrespekt i stedet for skyld. At sige nej til det, der dræner dig, begynder at føles naturligt. Og at vælge dig selv når det koster, bliver ikke længere egoistisk. Det bliver nødvendigt. Kærlighed, kontrol og gamle loyaliteter. Mange af os har lært at handle med kærlighed. Vi giver magt, tid, energi væk for ikke at blive forladt. Vi holder ud i relationer, der går ondt, fordi vi tror, det er det, kærlighed kræver. Men kærlighed kræver aldrig, at du mister dig selv. Når du har lært at være alene, at sige stop, og at du ikke behøver andres bekræftelse for at føle dig hel, så ændrer alt sig. Ingen skal redde dig, det skal du selv. Det vigtigste løfte, det største løfte, du kan give, er til dig selv. Et løfte om ikke længere at udsætte dit eget liv for at behage andre. Et løfte om at stoppe med at være den version af dig, som andre forventer, og i stedet begynde at være den, du virkelig er. Det kræver mod. Det kræver, at du gennemgår din historie, dine sorg, dine gamle mønstre. Men det er det værd, for på den anden side venter noget, du ikke kan købe eller tikke dig til. Indre præd. At vende tilbage til den, du altid har været. Når du slipper behovet for anerkendelse, og ikke længere føler behov for at forklare dig, så sker der noget. Du begynder at trække vejret anderledes, dybere, mere roligt, og du opdager, at du aldrig behøver at gøre dig fortjent til kærlighed. Du behøver bare at give dig selv lov til at være, og i det at være, uden masker, uden anstrengelser, genfinder du dig selv. Ikke som en ny version, men som den, du altid har været, før du lærte at skjule dig. Dette er ikke en opskrift, det er en invitation, en mulighed til at holde op med at spille rollen, til at vælge dig selv uden tilladelse, til at begynde at leve ægte. Ikke perfekt, men sandt. Du bestemmer.